Hej og velkommen til Minecraft. Jeg skal vise jer en måde, I kan finde en village på. Først går du herind, og så døber den, hvad du så inde ved byen. Og jeg døber en village. Så går du ind på More World Options. Der trykker du 666. Og den skal stå på on. Done og Create New World. Så venter vi lige til den er færdig. Sådan. Så kommer du her. Og så begynder du bare at gå den her vej. Og det fortsætter du med. Så kommer der nogle græskar der. Og I skal bare fortsætte med at gå, og så kommer I hen til en village. Det er simpelthen hvordan I gør det, og det er et utroligt godt sted at bygge rundt omkring os her. Ja. Det var det. Farvel for den gang. Hej hej.